er det blevet børne- og ungdomskorets tur. Og som I kan se, så er det lige tak ældre. Det er fra 4. klasse, og de ældste går på universitetet. Så det er ret stor aldersspredning, men de er simpelthen så gode sammen og er super dygtige til at passe på hinanden og tage hånd om hinanden. Så nu skal vi høre den næste udgave af den keltiske fortsættelse salme, selvsikker på sagt. Her der hedder den så Iris Blessing.